Hej, vi skal kigge nærmere på Asus G761JY. Den er udstyret med et GeForce GTX 980M, der er det ultimative inden for bærbar gaming. Det er det, fordi du kommer så tæt på stationen af ydelse, at du ikke længere skal gå på kompromis med grafikken. Dertil har Asus også tilføjet G-Sync support på displayet, så du har en ultimativ bærbar gamer. Asus G761 har en 17,3-tommer IPS-skærm, fuld HD-opløsning og G-Sync support så du er sikret, at billederne står klart og spillene helt uden tæring på skærmen. Den har også verdens kraftigste mobil grafikkort GTX 980M, der er baseret på Nvidia's vanvittigt populære arkitektur Maxwell. Aldrig før har en bærbar PC haft så meget ydelse, brugt så lidt strøm og udviklet så lidt varme. Maskinen fås med SSD og harddisk konfigurationer, som gør, at du har både hurtig opstart og plads til store filer eller spil. Derudover kan du fås med 16-32 GB RAM, så du er sikker på, at du kommer så nok til krævende opgaver. Maskinen har et stilrent stedformet design, der gør, at den ser ro ud, uden at falde for meget i øjnene. Den er desuden robust og stærkt bygget, som gør, at den nemt kan tages med på farten, uden at tage skade. Der er et hav og som USB, HDMI og DisplayPort, eller hvad du nu har brug for. Det mest interessante ved maskinen er dog, at skærmen har G-Sync support, og det gør, at selvom frameraten ikke er konstant, så får du stadigvæk en flydende oplevelse uden tearing på skærmen. Maskinen har det seneste inden for energieffektivitet. Når det kommer til grafik og CPU, jamen, så har man aldrig haft bedre ydelse kontra strømforbrug i en bærbar PC. Når det kommer til blæserstøj, jamen, så kan du, når du stress-tester maskinen, godt høre blæserne. Men de færreste sidder jo og stress-tester derhjemme. Sidder du fx og spiller, jamen, så kan du ikke høre mere støj, end hvis du tager et headset på, jamen, så er den blokeret ud. Sidder du bare og arbejder på maskinen og laver kontoropgaver, jamen, så kan du stort set ikke høre blæserne, medmindre du lytter meget aktivt efter. Er du på jagt efter en maskine, du kan have med dig rundt til f.eks. LAN, eller hvis du skal have den med i rejsetasken, når du skal ud og rejse, jamen så er Asus G751JY måske lige PC'en for dig. Du får det vildeste, du kan få i bærbar ydelse, og samtidig så kan du have den med dig. Tak fordi du så med. Vi håber, du fik noget ud af det, og husk at følge os på Facebook, Instagram og YouTube.